Jeg har været i et byggemarked og købt nogle materialer. For det første så har jeg en vådrumsplade her. I det her tilfælde har jeg bare den her med som et eksempel. Så har jeg købt de her skiver, som man bruger, hvis man skal spænde noget fast, og det skal være holdbart på en vådrumsplade. Vådrumspladen har ligesom sådan en blød skumkerne, og hvis man skal have skruer igennem, så er det en rigtig god idé at have sådan en spændskive som den her. Og som man i virkeligheden kan putte fliseklæb udenpå. Den vil stadigvæk kunne holde. Så har jeg et beslag, som jeg skal bruge, så jeg kan hænge min færdige mosaik op på væggen. Så har jeg en flad skrue, og jeg har en møtrik. Så, her har jeg mine ting. Jeg har lavet et hul i den her vådrumsplade, og der sætter jeg det midterste hul lige ovenpå. Jeg trykker den lidt ned, så den bliver flad, og den buler lidt nedad. Så stikker jeg min skrue ind igennem på den der måde. Holder godt fast med tommelfingeren, vender den rundt, og her sætter jeg mit hængsel fast. Det sidder så her, og på det skal jeg have min møtrik. Så den skruer jeg lige fast. For eksemplets skyld, så skruer jeg den bare lige fast med fingrene, så du kan se det, hvordan den hænger her. Så på den her side ser den altså sådan her ud med møtrikken og hænger fast, og den her den er fleksibel. Og på den anden side er den her spændskive. Jeg vil med det rette værktøj sikre, at den her den bliver strammere. Men for illustrationens skyld, så tænker jeg, at det her det er nok for noget. Det her, det kan være et godt grundmateriale, enten til at lave et billede ovenpå her, som er stærkt nok til, at vi kan hænge noget her. Eller vi kan bruge det som en grund i forhold til at skulle lave en mosaik.